var en rigtig sød lille pige. Ej. Og men det var Michael ikke rigtigt. Nej. Jeg ved nej. Fordi han havde det med at smadre legetøjet. Han havde det med at smadre legetøjet, da han var lille. Men så var det så, at de kendte ikke rigtig hinanden på det her tidspunkt. Så voksede de op, og de kommer så i børnehave. Nej, det er ikke. Der røg lov af. Hvad? YouTube. Hvad er det? Hvor er det? Hvor kommer du? Bare høre sig lidt. De kommer så i børnehave. Er det godt? Han er du kommer med at hænge af. I børnehaven, der var det 2 søde små børn. Men Ellen, hun drillede Michael rigtig meget. Og Michael, han blev enormt ked af det. Så bliver de en lille smule ældre. Og som teenager, der starter det så en bande, hvor de er totalt seje. Min kom 15 år Det må hun ikke for Jakob. De begyndte at starte en klub, hvor de drikker helt vildt. Det fungerer også. Ellen, hun gør sig lækker med noget læbestift. Og chefen gør sig rigtig lækker med at begynde at barbere sig. Det er godt, det her. Det er skide her på. Bare rolig, jeg kan først hjælpe. Det næste, der sker, det er så, at de bliver en lille smule ældre, og de kommer i forsvaret. Er det godt? Ellen, hun begynder at træne helt vildt. Det er en fiktiv historie, ikke også? Det skal du ikke sige, Michael, når du ikke har fået dit. Det skal du ikke få op på dig. Og chefen, han slører sig selvfølgelig. Bakker. Nu er de så trænet, og de er kommet lidt højere op i forsvaret. Chefen er selvfølgelig blevet kaptajn, og Ellen hun er blevet NK. Men inde på kontoret, ved vi godt alle sammen, at de bare sidder og fodrer hinanden med flødeboller.
Du skal sluge Ellen. Det siger Michael. Når det så er sagt, så ved vi godt alle sammen, at Ellen, hun er den, der svinger pisken, og KC, han er den, der giver humør. Og det var det. Ja, det er godt.